Efterårsferien er lige med hygge og også uhygge. I Storcenter Nord er der lagt op til monsterjagt med et helt nyt spil, hvor du jagter monster i hele centret med din mobiltelefon. Vi er blevet invaderet af monstre, så vi har brug for hjælp til at slippe af med de her monstre, som er rundt omkring i centret. Så vi kalder alle monstre jer, der kan komme og prøve at få for alle de her monstre ud af centret igen, for alle de voksne, de er skræmt for videre sans. Skal man have nogle særlige evner som monsterjæger for at indgå i det der sådan rescue team til Storcenter Nord? Ja, ja, man skal være modig for det første, ikke? Og så skal man komme, og så skal man jo have en smartphone. Fordi inde i smartphonen, der er der sådan en laserpistol, som kan hjælpe med at fange de her monstre. Så fordi monstrene, de er sådan faktisk mere eller mindre usynlige, medmindre man har den her smartphone til at gå i kamp mod dem? Lige præcis. De gemmer sig rundt omkring, og man skal bruge den her smartphone til at finde dem. Og de er for rundt omkring i centret, så det er bare med at gå på jagt. Når man nu har jagtet alle monstrene, og man har nedlagt dem, hvad sker der så? Jamen, når man har fanget alle, der er 6 monstre, har jeg hørt, og når man har fanget dem alle sammen, så kan man gå op i informationen og vise, at man er rigtig monster i ære, og så får man nogle slikposer.